Der skal vi lave udbygninger med fælles. Han er allerede gået i gang. Vi skal have meget stille. Det er fjenden. Det er over fjenden. Fjenden er derovre. En bil. Jeg tror sgu ikke, at den her video blev sådan lang. De kommer igen. Og det. Ja, hej. Nu skal jeg lige være lidt diskret, så de ikke ser mig, de der kender. Og det er han om op. For det gift, ikke? Sig noget, Elias. Hej, alle sammen. Vi laver funny fails video med udspilning. Episode 1. Og den her venter vi lige med at lægge ud på vores sammenlagte kanal. Djævlerne 1. Eller bare Djævlerne. Den har vi så ikke. Mig og Elias kanal. Fjenden er derinde. Det går bare forbi. Hvis jeg siger mig til kameraet ned, så er det fordi fjenden er i nærheden. De snider os forbi, som vi så. Kom nu for helvede. Kan du høre nogen? Ja, jeg kan sgu også høre nogle børn. De er på noget asfalt. Kom. Der er nogle kopper derovre. Vi kan høre noget. Eller vi kan høre nogen. Ja. Tilbage til Elias.